Jeg havde faktisk slet ikke regnet med, at der ville blive gjort så meget for mig. Selvfølgelig havde jeg da håbet på, at det her det kan hjælpe mig. Fordi den allerførste tanke med mig og projektet, det var jo, at vi skulle få mig ind på en uddannelse og sørge for, at jeg gennemførte min uddannelse. Men man kan sige, så udviklede det sig til, at jeg fik problemer med min ekskæreste. Og så gik hun også med ind over det og støttede mig i det og fik mig næsten ud at bo selv. Altså, selvfølgelig igen, det var ikke hende, der 100% sørgede for det, men jeg vil sige 50-50, mere eller mindre. Fordi hun har været så stor en støtte, og ligesom, når jeg ikke har kunne sige, hvor svært jeg har haft det, så har hun banket i bordet og sagt, hey, I skal altså huske Dorte. Jeg er også kommet under uddannelse. Dengang vi startede, der var jeg i kø til at komme ind på en STU. Og det kan man sige, at jeg kom videre også, at jeg startede mit sted, og Hanne, hun har været med til igen at koordinere, hvem har med mig at gøre under uddannelsen. Hun har snakket med UU-vejledere og sådan rundt omkring. Og så har hun også arrangeret rigtig mange koordinationsmøder, hvor vi igen har været inde og samle alle, der har med mig at gøre. Og vise mig, hvem jeg egentlig skal snakke med om de ting, jeg nu har brug for i forskellige situationer. Så man kan sige, at jeg har lært, hvem jeg skal henvende mig til. Jeg synes selv, at jeg er blevet bedre til at åbne mig op over for folk. I starten der kunne jeg slet ikke gå på kommunen. Det var jo nærmest hånd i hånd og ind ad en dør, og så gik man nærmest ud igen. Men der er jeg blevet bedre til at vide, at jeg skal henvende mig til ydelsescenteret, hvis det har med penge at gøre, og kontanthjælp, hvis det er, fordi jeg har spørgsmål til kontanthjælp. Og igen, altså den der støtte, man får, når det er, man ligesom har en med, det hjælper rigtig meget. Det har givet mig meget mere at gå på mod, synes jeg. At man ligesom kan overskue nogle flere ting, end hvad man kunne før. Jeg har altid været meget sådan, hvis der er noget, jeg ikke har prøvet før, så er det ikke noget, jeg har lyst til at prøve, fordi jeg er så nervøs for, at det går galt, eller at jeg dummer mig. Hvor man kan sige, at nu hvor jeg ligesom har været nede på kommunen, eller ude i Næstved Store Center, eller hvor jeg nu end har været, så har jeg fået meget mere selvsikkerhed. Altså, jeg er blevet bedre til at gøre det. Og så synes jeg selv, det er meget godt gået i forhold til, hvad jeg kunne før i tiden. Men som altid, når jeg møder nye mennesker, så står man med den der, hvor skal jeg nu fortælle hele min livshistorie igen? Jeg magter det ikke. Men det, at hun ligesom er den permanente, der hele tiden har været der hos mig, det synes jeg er rigtig godt. I forhold til med for eksempel kommunen, hvor at det ene møde, så er det en sagsbehandler, det næste, så er det en ny, og den tredje og fjerde. Som en reaktion, jeg kan ikke udtale det. Reaktion. Det synes jeg er rigtig godt, at det er den samme, der kommer. At det ikke er forskellige mennesker hver gang. Havde det nu for eksempel været sådan, at jeg havde skiftet rundt med forskellige piloter her i projektet, så havde jeg hurtigt hoppet fra. Men vi er udviklet os til, at vi kender hinanden rigtig godt, og hun ved, når jeg er ked af det, selvom andre ikke ved det. For eksempel. Som jeg kan sige, jeg har helt klart fået mere overskud hjemme med, at jeg ved, hvem der har med mig at gøre. Og at folk, der har med mig at gøre, ved, hvem jeg egentlig er nu. I stedet for, at de sidder og læser en roman om mig og finder ud af, at hun har de vanskeligheder. Men det kan vi ikke se på hende, så derfor så går vi ud fra, at det bare er blevet skrevet på papiret. Hvor Hanne igen har været den der ligesom har sagt, ej, nu skal jeg altså lige... Hun har altså faktisk de her vanskeligheder, hun viser det bare ikke. Så det er jo igen den gode erfaring. At der er mennesker, man kan stole på. At der er mennesker rundt omkring en, der tænker på en.
Altså fordi, man kunne jo godt hurtigt gå ind og tro, at de arbejder kun med os. De tænker ikke på os personligt, vi er bare et arbejde. Men sådan er det ikke. Altså jeg bliver jo ringet op, og jeg ringer hende op for den sags skyld. Men vi snakker jo om de forskellige ting og sager, der nu er i løbet af en hverdag eller en uge. Hvor man kan mærke på hende, at hun mener det, hun siger, og hun er der for en 100%, også selvom hun rent faktisk har fri. Altså det synes jeg er helt vildt stort. Min udfordring, det har jo været det at åbne sig op og, og ligesom fortælle, at det er sådan, jeg har det. Jeg er en meget speciel pige, hvis man kan sige det sådan. Og det har Hanne fuldt ud respekteret hele vejen igennem, og altså, hun synes, det er fedt, jeg er, som jeg er. Og altså, jeg vil sige, en rigtig god erfaring. Altså, også med hensyn til, når jeg snakker med andre unge mennesker, at jeg ligesom kan fortælle dem min oplevelse med kaffe. Det bruger jeg rigtig meget. Jeg er jo ikke den eneste plejebarn. Vi har et arrangement i Næstved, hvor man kan komme ind og høre noget omkring angst. Og det er jo sjovt nok en af de diagnoser, jeg har. Så det vil være rigtig dejligt, at også det, at hun selv tager initiativet og spørger mig, fordi jeg vidste det jo ikke. Men det er hende selv, der lige går ind og spørger mig om, hey Dorte, vil du ikke med ind og se det her? Så det synes jeg er helt fedt, at så skal vi ind og se det, og jeg bliver måske lidt klogere på min egen diagnose, som jeg egentlig ikke har fået ret meget at vide om. Jeg skal ind til en neurolog. Hun har taget mig med til læge, hvor hun har været med til at fortælle lægen noget om, hvordan jeg har det. Og det har jo så sat i gang, at jeg skal ind til en neurolog og have stillet 100% diagnose og fundet ud af, hvorfor jeg egentlig er, som jeg er. Det vil jeg nok ikke selv kunne gøre, fordi jeg vidste ikke engang, der fandtes sådan en. Så det skal jeg ind og have stillet ordentlig diagnose. Jeg har i rigtig lang tid gerne vil have en EGU, men det egner jeg mig ikke til. Og det har jeg haft rigtig svært ved at forstå, fordi at jeg vil gerne kunne. Jeg vil gerne vise verden, at jeg godt kan. Men jeg blev så nødsaget. Hvis jeg gerne ville have noget, så skulle jeg have en STU. Og det valgte jeg også til sidst at takke ja til. Så man kan sige, mig og min ugevejleder, vi har et meget specielt forhold til hinanden, fordi jeg var så skeptisk i starten. Men altså, den skole, jeg går på nu, jeg har det simpelthen så fantastisk.